taber på mit holdkort. Har gjort det at vinde til en holdsport. Der succes uanset hvor min folk går. Na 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 na. Som så vanlig, ja. Jeg kom ind som A-holdet. Vi har aldrig nogensinde nogen plan B, ja. Telefon vibrerer, nye ting, de vil ses. Men jeg sagde til dem, vi ses. Flere penge, det aldrig et problem. For alt skal nok gå, når man er ben. Lige landet, tandet og fundet farve på mig. Har nogle damer, der prøver at få ram på mig. Og de prøver at få mit efternavn på sig. Ring til mig, for jeg er stadig på det samme nummer. Der er ikke en taber på mit holdkort. Har gjort det at vinde til en holdsport. Der succes uanset hvor min folk går. Na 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 na. Peace.